Vi bliver nødt til at forlænge deres kontrakt, så vi kan måske ikke få solgt dem. Og bare for at have nogle spillere. Så. Og Box har en acceptation kontrakt. Det vil sige, at vi har vist hold klar til næste sæson. Ham der, han kan bare ikke være tilfreds. Han er lidt med 40 år gammel. Han ved jo, at han ikke får noget spilletid. Og han accepterer at være rotationsspiller, men det er kun sådan, at vi måske kan få ham solgt. Og for bare at have nogle spillere. Evalueringsplan. Eller evalueringsmøde planlagt. Fjerde plads som Akring, så er det også ret godt. Så afslut sæsonen. Fantastisk sæson. Før sæsonen startede, havde klubben følgende målsætning: undgå at slutte i bunden af tabellen. Vi er overordentligt glade for at konstatere, at du har overgået alle forventninger. Det har i sandhed været en fantastisk sæson for holdet. Vi er nu helt overbeviste om, at du er den rette mand til at stå i spidsen for vores klub. Her. Vi har med glæde noteret gode resultater i denne sæsons hjemlige pokalturnering. Vi vil gerne gratulere dig og holdet med den gode indsats. Fortsæt det gode arbejde. Så vi bliver vist i klubben et år til. I fuckhead-klubben. Men nu bliver det nok svært at rykke op, for nu har vi fået nogle League One hold hernede. Budget, så vi har mere end sidste år, og målsætning i ligaen. Fuck, de vil altså til at vinde ligaen. What? Okay, vi har rimelig meget lønbudget til gratis spillere, så det er måske derfor. Men der står årets spiller, det vil jeg godt lige se, hvis man stadig kan nå det. Load, det er så fucking lang tid nogle gange det her. Men jeg kan se, at vi har fået to beskeder. Vi skal nå frem til runden med 32 deltagere. Det er det samme som sidste år. Okay, nu kigger vi lige igennem for gratis spillere alt det der. Oldham Athletic are at home to AFC Wimbledon. Sheffield Wednesday entertain Wigan Athletic. Brighton and Hove Albion host Blackburn Rovers. Wolverhampton Wanderers are at home to Chesterfield. Der er mange af dem her, men ikke lige så mange som sidst. Vi har jo fjernet det meste. Sing. Meanwhile, Walsall are at home to Reading. Jeg skal bare rapporte på alle de der gratis spillere. Ars. Hvad fuck, de forventer, at vi vinder ligaen, når der er nogle af de her League One hold, som er rykket ned til os. Er der overhovedet flere gratis?
Nej, det var det vist ikke. Nå, se, episoden slutter her. Jeg kommer